til at sige noget. Og jeg er selvfølgelig stolt af det. Og ganske kort vil jeg også gøre rede for, hvordan denne eftermiddag vil forløbe. Jeg vil også bruge en masse andre lejligheder til. Jeg vil sige en del. Lad mig sige det sådan. Lad mig derfor begynde med at sige, først og fremmest, at Jan Sonnergaard var vel nok en af de mest gavmilde personer, jeg nogensinde har kendt. Det har vi i Jan Sonnergaards mindelegats styregruppe fundet ud af, at det vil vi videreføre. Vi vil meget gerne gøre det på en måde, som vi vil give videre i det hele taget. Vi vil bare give, og vi vil helst give store gaver. En del af de tilstedeværende her har selvfølgelig nydt Jans gavmildhed, og har også nået at give tilbage. Meningen med mindelegatet her, det er for så vidt at tilbagebetale. Vi vil gerne betale tilbage på alle tænkelige måder, vi nu engang kan. Vi har fra februar det her år fundet frem. Vi har været cirka en håndfuld mennesker, som har fundet ud af, at vi vil egentlig gerne lave en måde at tilbagebetale, at give noget videre. Og den måde, vi kunne give noget videre eller tilbagebetale, det var ved at lave et legat med gaver. Mange gaver. Gode gaver. I pluralis. Og derfor hedder det også i vores formålsparagraf, at paragraf 1. Legatets formål er på enhver flink og sødmefuld måde, altså i Jan Sonnergaards ord, at støtte, hjælpe, begave og i det hele taget opmuntre en udøvende kunstner og eller en værdig trængende ved hjælp af en lille festlig overrækkelse af legat. Det er vi i gang med nu. Paragraf 2 hedder forresten, så I ikke begynder at søge alle sammen, at personen vælges suverænt af bestyrelsen og legatet uddeles en gang årligt. Vi har fundet en værdig modtager. Personen er værdig. Vi aner ikke, om personen er værdigt trængende, men værdig er, fordi hun vil modtage legatet om lidt. Om lidt vil Christian Himmelstrup motivere vores begrundelse for at give legatet. Senere, meget senere, den lange tale, vil Line Maria Long og Jonas T. Bengtsson overdænge med et væld af gode, stærke, gavmilde og søde gaver. Inden dette vil jeg dog bare benytte lejligheden til lige at takke en hel masse mennesker, og jeg skal lade være med at gøre det for Oscar-agtigt, men uden alle disse mennesker vil vi simpelthen ikke kunne lave den her festdag. Så derfor, først og fremmest, tak til resten af gruppen.